kigge her og sige noget. Sige noget sjovt. Du skal lade som om du siger noget. Hej. Hej Lene. Du har haft en god dag. Hvordan har du det selv? Jeg skal lige huske at lukke munden. Har du haft en god dag? En pizza, som du altså designede så. Men det er faktisk også Din mund den kører bare op og ned. Du har jo været. Du har jo været her. Så det kan kun have været en god dag. Helt sikkert. Helt sikkert. Hvad spørger du spiller? Okay, han lægger det på gulvet.